De danske boligejere skal have flere penge op af lommen, hvis Socialdemokraterne og SF danner regering og vil føre politik på baggrund af deres 12-minutters plan Fair Løsning. Det forklarer statsministeren i dag på sit ugentlige pressemøde. Det har logikken for sig, at SF plan, eller man skulle måske snarere sige fraværet af en SF plan, uomtvisteligt kommer til at ramme de danske boligejere. Helle Thorning-Schmidt og Villy Søvndals Fair Løsning-plan mangler tusindvis af millioner for at løbe rundt. Og uanset om de hæver boligskatterne eller ej, så kommer danske boligejere til at dække hullet i deres røde plan. Og når man ikke vil sætte skatterne op med mere end de 31,5, som man jo åbenbart næsten heller ikke vil vedkende sig, man vil. Når man ikke vil rulle dagpenge tilbage. Når man ikke er konkret omkring, hvem der skal arbejde mere, jamen så er der jo logisk kun et sted at gå hen, og det er jo til boligejerne. Hvis man ikke går hen til boligejerne, ja, så har man et hul i kassen. Og hvem kommer til at betale for det hul i kassen? Jamen det gør boligejerne. For hvis ikke vi fører en ansvarlig økonomisk politik i Danmark med sunde offentlige finanser, så vil der ikke være international tillid til, at vi har styr på butikken. Og hvis ikke der er international tillid til, at vi har styr på butikken, så betyder det én ting, nemlig at renterne stiger. Se til Irland, se til Grækenland, se til Portugal, se til Spanien. Så logikken fører jo til, at det hul, det må dækkes hos boligejerne. Og hvis ikke det bliver dækket hos boligejerne, så kommer boligejerne alligevel til at betale det i form af højere renter. De historisk lave renter, som vi oplever i disse år, er et direkte resultat af omverdens tillid til regeringens økonomiske politik. De store milliardhuller i den røde plan vækker derimod ikke tillid. Der er jo en grund til, at de danske boligejere har kunnet glæde sig over, at vi har et renteniveau på niveau med de tyske. At vi ikke betaler den ekstra regning, man gør i Irland, i Spanien, i Portugal. Nemlig, at der er tillid til den økonomiske politik, der føres. Og den tillid kan man jo ikke have til en halv plan.